Ja, okay, velkommen til Sær Edition Roskilde By Show. Vi er ude og kigge på nogle af mine amerikanerøser i dag. Vi kan lige starte med at se på den her, en lille Stingray. En af de mange jeg har. Jeg er pisse klog, så er der lige en lille Bimmer. Det er bare en hverdagsbil. I kan se, endnu en Corvette. Vi går lidt videre, det er en af mine homies biler, jeg har givet ham. En af Calibre. En gammel Calibre. Den er pæn, den er hvid. Så vi kigger lige rundt, vi kan se her, der er en af mine specielle øser, der er nogle flere Corvetter. Lille bil, vi kan godt lide biler. De er ikke billige, forstår I? Det koster mange penge. En Charger RT, nogle Corvetter. I vil se motor? Ja, jeg skal give jer motor. Du ved, når jeg hænger ud i bilen, det er sjældent ikke, I kan se mine biler. Det er altid den rigtige motor. Og I kan godt lide. I kan bare lige se her, der er resten af mine biler. Og det var vist alt vi havde. Jeg skal sende nogle shoutouts til den Lampemp.